Okay, så jeg har valgt at lave synopsis om den her med ulighed i sociologi, og min problemformulering lyder, hvordan påvirker forældrene børns sociale mobilitet og fremtid? Og så problemstillingerne har jeg det redegørende, hvor jeg vil redegøre for Pierre Bourdieu's teori om reproduktion, samt en redegørelse af begreberne habitus og kapitaler, lige kort kommentere, og så undersøgende spørgsmål. Hvorfor har forældrenes sociale status og økonomiske situation så stor indflydelse på deres børns fremtid? Og diskuterende har jeg skrevet, hvordan er de sociale værdier og normer, der overføres fra forældre til børn, med til at påvirke børnene enten negativt eller positivt. Og lige for kort at redegøre for kapitaler først, så kan kapitaler forstås som sådan en slags ressource, et menneske kan have mere eller mindre af. Og der findes nogle forskellige former for kapital, og det økonomiske, som handler om indkomst og pengeressourcer, som ligesom den mest synlige kapital. Så er der den kulturelle kapital, som handler om mængden af viden, uddannelse og bare dannelse generelt. Og det er for eksempel en høj kulturel kapital, kan så give adgang til måske mere vellønnede jobs. Og så er der et social kapital, som handler om det her med slægtsrelationer og familie og sådan noget. Og bare andre former for sociale netværk. Ja, og lige kort om Pierre Bourdieu's teori om reproduktion, så mener han, at ulighed opstår som følge af reproduktion af forskellige former for kapital. Og den her reproduktion, mener han, sker primært gennem forældres overførsel af kapital til deres børn, som de så tager med videre. Og den her proces, mener han, så lidt sikrer, at forskellige kapital fastholdes og ligesom overføres mellem generationer, hvilket han så mener bidrager til at opretholde en ulighed. Ja. Og lige kort om habitus, så kan det lidt forstås som de værdi- og normsystemer, eller sådan kulturelle vaner, vi ligesom orienterer os efter. Og så kommer jeg til det på senere, det her med, at forældre har en ret stor indflydelse på udviklingen af barnets habitus gennem den her primære socialisering. Og så til det undersøgende spørgsmål, der har jeg startet lidt med at komme ind på det her med bilag 1, hvor det bliver ret tydeligt, hvordan forældrenes beskæftigelse ligesom har en positiv indflydelse på deres børns sådan lidt fremtid og deres muligheder på en måde. De nævner her i bilag 1, at det er en selvstændig effekt af, at forældrene går på arbejde og gør en ære ud af at være selvforsørgende, hvor man lidt kan koble det her socialt arv til, at børnene ligesom tager det med videre, at de ligesom oplever forældrene, der går på arbejde, og så vil børnene ligesom også komme til det. Man kan også putte noget habitus på det, at de ligesom tager det med videre, og de handler ud for det. Og så er der et til citat fra bilag 1, hvor de nævner, alene betydning af at have en far og mor, som går på arbejde, øger børnenes mulighed for at klatre op ad den sociale rangstige. Det skyldes familie, at børnene under opvæksten bliver indputtet værdien af at have et job at stå op til. Så er det lidt det samme som før, men det her, hvor de også nævner den her lidt sociale mobilitet, at det ligesom er en mulighed for ligesom at klatre op, altså sådan få en højere social mobilitet, som så også lidt sker gennem den her socialisering på en måde. Og så nævner der også i bilag 1 lidt her med børn fra familier blandt den fattigste femtedel i befolkningen officielt ender med at være fattige som voksne. Og det er jo så lidt det her med reproduktion, altså en kulturel kapital på en måde, fordi det så ifølge Bourdieu så skaber ulighed. Og i bilag 3 forklarer de også lidt her, hvordan opvækst og især sådan noget forældre og familie spiller en ret stor rolle for børnenes uddannelse i fremtiden. De nævner her i bilag 3, børn fra de jyske yderområder har succes på ungdomsuddannelserne. De bor i familier og lokalsamfund, hvor den sociale kapital og de kulturelle værdier er stærke. Så her ses der også lidt igen det her, en form for reproduktion, eller det vil nok en reproduktion af det her sociale kapital, og det handler også lidt om det her sociale arv, der forældrene ligesom er med til at overføre deres sociale kapital og kulturelle værdier videre til deres børn, hvilket potentielt så påvirker deres uddannelsesmæssige præstationer og sådan fremtidsmuligheder. Og så nævnes der også det her med, at ikke alene er familierne robuste, i de små civilsamfund er fællesskaberne også stærke. Så det er igen det her med, at den sociale kapital er ret høj, hvilket er positivt i de her yderområder. Så nævnes også lidt i bilag 4, det her med børnefattigdom,
Og der er så et citat: når det kommer til børnefattigdom, er det største problem, at forældre bruger pengene forkert. Det er ikke mangel på penge, der er en egentlig fattigdom, når man er på kontanthjælp. Det er mangel på arbejde. Så det er jo lidt sådan, der er lidt en form for mangel på noget mere sådan kulturel kapital, for eksempel det her uddannelse noget, og det kan så være en hindring for ligesom at bruge den her fattigdomscyklus, Alex Vanopslagh ligesom kommer ind på, fordi han nævner jo, at der er jobmuligheder, og det er tilgængeligt, men forældrene kan ligesom ikke komme i gang. Ja, og bilagene viser jo så også, at sådan generelt, at forældrenes arbejde og sociale arv og alt det her kulturelle kapital ligesom afgørende faktor for børnenes sociale mobilitet på en eller anden måde, og også lidt deres uddannelsesmæssige muligheder. Det er de her, ja, også noget som stærke fællesskaber og social integration spiller ligesom også en rolle i, hvordan deres fremtid sådan lidt ser ud, eller hvordan de bliver socialiseret i hvert fald. Og så til diskussionen, der har jeg citat fra bilag 2, jeg gerne lige vil starte med at sige. Vi kan se jo fra bibliotekernes data, at det er de ressourcestærke familier, der bruger bibliotekerne mest. Hvis intentionen er, at bibliotek er et sted med lige adgang til ressourcer, der skal styrke læsning og bruge mønstre i den sociale arv, så skal der mere målrettede indsatser til, end at lave kulturtilbud for alle, hvor det er den enkeltes ansvar at benytte det. Så det nævner lige det her med, at det er de mest ressourcestærke familier, der så læser bøger og leger bøger, og så omvendt med de mindst ressourcestærke. Og det skaber jo lidt på en måde sådan vedvarende ulighed, da der ikke rigtig sker nogen sådan forskel eller noget nyt i det. Så der kan man igen putte Bourdieu's begreb på med reproduktion af ulighed i forhold til det her. Hvilket så får hen til en lav social mobilitet, at de ikke rigtig kan sådan, eller de kan godt, men ud fra bilagene, så er det simpelthen ikke noget, der sådan ændrer sig. Ja. Og så er der så et andet eksempel med, at det her børn ser jo forældrene gå på arbejde. Ja, og det er jo ligesom en sådan positiv social arv, som børn ligesom tager med videre, når de selv skal have uddannelse og job. Men det kan så også stærke den sociale, eller hvad siger man, der bliver en ret stærk social arv af det her, og det kan jo så skabe en lav social mobilitet, fordi at der ligesom, ja, sker ikke rigtig sådan det store sådan forskel. De går måske bare i deres sådan forældres fodspor. Ja. Og så har jeg også lige et citat her fra bilag 3, der siger, at forældrene er bevidste om, det er vigtigt at få uddannelse, og deres børn får ikke lov til bare at sejle rundt i deres egen sø. Og det her citat viser lidt, sådan, hvordan socialiseringen i hjemmet også sådan, er lidt med til at påvirke sådan, børnene fremover. Ja. Og så tænker jeg lidt på, at det muligvis skal sådan forstærke uligheden, da det sådan viser, at børn, der vægter, eller børn fra familier, der vægter uddannelse og struktur og sådan noget højt, vil jo så have bedre muligheder fremover. Og det kan jo så skabe en fordel for de her børn i forhold til dem, som ikke har samme støtte i hjemmet, hvilket så bidrager til ligesom, at opretholde den her ulighed. Og så har jeg også fundet et selvvalgt materiale, som jeg lige kan sætte et link til. Men det handler om, at børn igen er låst fast i deres forældres uddannelsesspor. Og det er igen det her med, at der er en ret lav mobilitet, og den sociale arv vokser mere og mere. Hvilket så også så forstærker uligheden. Og man kan jo også koble lidt til den der figur med USA og Danmark, hvor at, når den sociale arv var ved at være sådan sammen med USA-agtig, på linje med USA, hvilket sådan er måske lidt negativt. Ja, nu skal jeg se, jeg har den her. Ja, den sociale arv begyndte at gå opad igen. Ja. Og så, ja, så den her artikel kan man jo bare sætte lidt sammen med alt det andet, jeg har sagt, som sådan lidt bekræfter det her med, at man skal passe på, at der ikke sådan kommer en for sådan et stærkt socialt arv, fordi det vil så skabe lavere mobilitet, hvilket så vil resultere i, ja, en lav mobilitet, så der stadig er ulighed. Ja, så forældrene påvirker i hvert fald i høj grad børns sociale mobilitet og fremtid på grund af den sociale arv, hvilket så skaber den lave mobilitet, som så igen forstærker uligheden, hvor man også skal koble det her Bourdieu's
begreb reproduktion på.